Velkommen her i Incuba Next, som er Incubas nye tilbygning på vores forskerpark på Katrinebjerg, hvor vi har lavet nogle helt særlige rammer til tech- og softwarevirksomheder. I Incuba får jeres virksomhed adgang til nogle helt fantastiske fællesfaciliteter. Konferencelokaler på 18. etage, stor begrønnet tagterrasse på 7. etage og i det hele taget loungeområder, fællesfaciliteter rundt omkring i bygningen, der gør, at man som virksomhed er en del af noget større og et meget eksklusivt miljø. Her i miljøet er der plads til den lille startup spin-out fra Aarhus Universitet, scale-ups, men også tech- og softwarevirksomheder i SMB-segmentet, og så derfra helt op til de videnstunge corporates. Og fælles for miljøet er, at de alle sammen er innovative og har et vækstperspektiv. Vi glæder os rigtig meget til at byde velkommen i vores helt nye og flotte community, hvor der også er plads til jer, hvis I er en ambitiøs tech- og softwarevirksomhed.